I dag skal vi vinde den her. Det her punkerpopperen. Eller punkerpop, tror jeg bare, den skal hedde. Det er sådan en ret fed måde at lave en popperflue på. Den er ikke så voldsomt vanskelig, men den ser monsterfed ud, også ude på vandet. Det her med at putte sådan punker på, sådan punker hanekam her henover, sådan popper, jeg ved ikke, hvor meget det reelt set har skulle sagt, men det ser eddermame fedt ud, det er ret nemt at lave. Så lad os bare gå i gang med at binde den flue her. Vi skal bruge en krog selvfølgelig, og det er en Arex. Størrelse 6-0 Light Predator. Og det er min favoritkrog til alle gedefluer. Jeg bruger altid den uden modhage, simpelthen, fordi jeg kan så godt lide de her geder, så dem skal vi passe lidt på. Så bruger jeg en Vevus 100 DN. Og selvfølgelig som altid, hvis ikke du abonnerer på kanalen i forvejen, så vil det gøre mig mægtig glad, om du ville det. Og samtidig så er alle materialerne, der bliver brugt her, kan du finde ind på min hjemmeside, der hedder fluebinding.nu. Der kan du også finde et fuldt materialesæt til den her flue, så du ganske nemt kan købe det hele på en gang, og så er du sådan set klar til at binde bunke af dem her. Godt. Jeg starter lige med at lægge et sådan rimelig fast lag af bindetråd, sådan en lille knold der til at få bundet det første ned. Det første, vi skal bruge, det er noget gul bugtail. Bugtail er et fantastisk materiale til gedefluer generelt, men også til de her popper, fordi det giver sådan en sådan fed effekt, der kommer til at stå fint ud fra krogen, uden at være for kraftigt. Samtidig så skal sådan en popper her, den skal ikke være alt for lang, fordi så har det en tendens til, at gederne ikke får ordentligt fat i den. Så jeg tager sådan en bund her, relativt lang bugtail, og så binder jeg bare det ind i fuld længde hernede bagved. Jeg binder det ikke reverse, fordi så vil det komme til at stå alt for meget ud til siderne, og det er jeg ikke interesseret i. Så får den lige en flok tørn her, så det sidder fast. Sådan der. Så har jeg sådan set, hvad skal man sige, selve basen for resten af fluen. Da det er en popper, så skal vi jo have rimelig god plads heroppe længere op på krogen til popperhovedet, så vi får så meget kroggab som overhovedet muligt fri her. Godt. Så skal vi bunde en lille smule flash ind. Og der tager jeg sådan noget flashabu. Jo, den sindssygt fede farve, den her. Og der binder jeg bare sådan et relativt lille bund ind. Sørg lige for, at det er bare den helt standard, det er ikke magnum eller noget. Sørg lige for, at det er forskellige længde ude i spidserne. Og så binder jeg det ned, sådan så jeg har et bund, der ikke er helt så kraft, ikke er helt så langt op foran, og så har jeg et lidt længere bund. Det her, det må gerne være lige 3-4 cm længere end bugtailen. Sådan så der lige hænger lidt flash og danser ud på spidsen af snuden på den der gede, når den følger efter den her popper. Det som er med de her popper, det er, at når man fisker med sådan en popper her, så gælder det selvfølgelig om at fiske der, hvor geden er. Det er et kast til sådan nogle huller i åkanter, langs sivkanter og alt sådan noget. Men tit og ofte, så hvis man kan se, at der er en gede, der følger efter ens popper, så er det bedste, man kan gøre, faktisk ikke at sætte fart på. Det bedste, man kan gøre, sådan set bare at lade den ligge. Og også gerne en 3-4 sekunder har tit oplevet, at der simpelthen man kan se en bølge fra en gede, der følger efter. Og det, der så er udslagsgivende for, om den tager fluen, det er simpelthen, at man simpelthen helt konsekvent stopper med og tage ind, og måske venter 3, 4, 5, måske 6 sekunder. Altså virkelig meget længere tid, end man egentlig sådan skulle tro. Og lige pludselig, så kan den simpelthen ikke lade være, så hapser den. Og når den hapser den, mens den sådan hænger helt stille der, så sidder den ofte fast, fordi så har den sådan rimelig god chance for at time sit angreb, sådan så at den, man er sikker på, at den får den her popper med en kæften. Så tager jeg lige for at give en lille smule kontrast, så tager jeg lige en lille smule Chartreuse Grizzly Flashabu i magnum. Sådan der. Bare lige for at give en lille smule mønster. En lille smule kontrast her. Sådan. Binder vi det ned. Så tager vi noget Chartreuse Bugtail. Den er som sagt ikke så voldsomt vanskelig at binde den her flue. Består ikke af så mange forskellige fluer, men det her for mange forskellige farver, men de her farver, de komplementerer hinanden super super godt og ser mega mega fedt ud i vandet. Jeg ved ikke om de tror det er en frø eller et eller andet. Den har i hvert fald sådan lidt farverne som en discofrø eller hvad nu skal kalde sådan en. Så har jeg et bund Chartreuse bugtail her. Igen, det binder jeg bare ind, ligesom jeg gjorde før. Sådan der. Får strammet godt ned.
Man har sådan set allerede en uopbygning til en ret fed gedeflue bare i det her. Klipper vi af her. Alt det her frem, som vi ikke skal bruge til noget. Hvis der er lidt sådan lidt larm i baggrunden og sådan noget, så er det bare fordi, der går lidt folk rundt herude i showroomet, hvor jeg sidder og binder. Kigger på nogle ting og sager og sådan noget. Det er fint nok. Så det er lidt livestream for nogen, der er her. Jeg må godt grine på, at det er okay. Sådan der. Så tager jeg en lille smule mere af den samme flash igen. Hvis man har chartreuse hackler, så ville det også være fint at putte et par stykker ind af dem. Et chartreuse, hvad det hedder, sadelfjer. Så ville det også være udmærket. Bare på fuldstændig samme måde, som jeg bandt det første bund ind. Sådan. Vender lige det her om her. God weekend, Poul. God weekend. Bum. Og så tager jeg, for lige at give en lille smule mere effekt i den her, så tager jeg lige lidt gul, for at få den her helt sådan gyldne, dejlige sådan farvespil, så tager jeg lige lidt gul ramswool. Ramswool er også et kongemateriale til de her gedefluer. Det er rigtig, rigtig nemt at bruge, ser super, super godt ud, og er virkelig nemt at arbejde med. Og så er der virkelig meget i sådan en pakke her. Så jeg klipper sådan et bund her af. Men der er utrolig meget underuld i sådan noget, det er ikke ramswool, det hedder, hvad det hedder? Icelandic sheep, undskyld. Ramswool er noget andet. Icelandic sheep. Så tager jeg lige og piller al underulden ud her, så der har man ret meget. Det kan man fint bruge som dubbing eller et eller andet, hvis man har lyst til det. Jeg kan gemme det til en anden gang. Og så har jeg sådan en fin vinge her, som faktisk er sådan relativt blød, og som også virkelig, virkelig giver noget liv i vandet. Så lægger jeg den hele vejen rundt om, og den giver sådan en fed afslutning, sådan lidt sådan hovedagtigt. Her. Sådan, så vi får taperingen på den her flue rigtig. Så hedder med fedt ud. Uhuhu. Ah, det er kongemønster det her. Kom ud og svømme. Forhåbentlig i morgen den her. Sådan der. Og så lige som finishing touch, inden vi skal til at gøjle og gakke med vores popperhoved, det er, så tager jeg en grizzly marabufjer. Og de er virkelig, virkelig, virkelig fede og flotte i kvaliteten. De er dyrere end almindelige marabufjer, men kvaliteten af den enkelte fjer er altså også meget, meget god. Som I kan se, så hænger nogle af fibrene lidt sammen. Og det er simpelthen sket under farvningen af de her striber her. Så tager man bare lige en børste, eller hvad man lige har, så kan man lige børste det fri. Og det går altså ikke ud over selve kvaliteten af den enkelte fiber eller noget som helst. Det gør bare lige, at de ikke lige hænger ikke helt klumpet helt så meget sammen. Og så har man altså virkelig, virkelig en fed fjer til kongehackle. Grunden til at bruge et marabuhackle her til sidst, det er for igen for at få lavet den her overgang op til popperhovedet helt perfekt, sådan så det kommer til at se fedt ud, at det her det kommer til at vælte ud af popperhovedet, og den er kraftigst op mod popperhovedet. Sådan der. Binder vi den ned. Det er lige målet, at jeg har den rigtige afstand, så jeg tager lige mit double barrel popperhoved her. Så kigger jeg lige. Det passer faktisk rigtig, rigtig fint. Godt. Så tager jeg mit hackle her, min marabu. Så tørner jeg den. Og så giver de her grizzly fjer, giver altså en rigtig fed effekt her. På den sidste del af den flue her. Folder lige tilbage, hver gang jeg har tørnet tørn. Sådan.
Som I kan se, så tørner jeg bare lidt deropad, og det er fordi, det er fint nok at have noget lidt volumen på selve krogen i forhold til at få ens popperhoved til at være fixeret rigtigt. Så jeg kører bare lidt deropad, og samtidig så vil alt det her med at blive skubbet rigtig fint tilbage, når mit popperhoved kommer ind over. Så det skal man ikke være så nervøs for, om man kommer til at køre for langt fremad her. Det kommer alt sammen til at blive låst fast inde i popperhovedet, og popperhovedet sikrer så også, at mig buhaklet her er relativt godt beskyttet fra gedetænder, hvilket jo heller ikke gør noget. Sådan der. Bum. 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 Klipper jeg lige noget af alt det her af, vi skal bruge til noget. Men jeg lader lige noget af det sidde. Jeg klipper det ikke helt ned ved, fordi så har jeg lige lidt her til at binde oveni for at sikre mig, når vi kommer så langt, at mit popperhoved har noget at gribe fat i forhold til lim og sådan nogle ting der. Faktisk så kan man godt lige tage enden af den her fjer her. Jeg river bare lige nogle af dem af, så jeg bare har sådan en hakkelstamme. Ja, så binder jeg lige den ned, så jeg får noget mere volumen heroppe på. Bøjer den her tilbage. Et eller andet fyld, man kan smide på her, for lige at give det lidt ekstra volumen, er super fint. Så langt, så godt. Så har jeg den her fede effekt fra mit Marabu-hackle, fra min flash og fra min... fra Ramswolden, eller ikke slutter røv, Atlantic Sheep og fra Bucktail. Så har man altså en fed taperet popper. Så skal jeg bruge mit popperhoved, og der tager jeg sådan et Flyman Double Barrel Popper hat, og så tager jeg noget sunkerstrip i sådan en Bard. Den hedder Bard Mahi Mahi eller noget af den stil, altså Bard Dorado farve. Finder jeg lige et stykke her, som passer. Klipper ud. Og så har jeg sådan en relativt lang stump af det her. Den klipper jeg lige til, så den spidser til ud i spidsen, sådan, så jeg kan få den til at se fed ud på toppen af mit hoved her. Sådan der. Så skal jeg lige se, hvor langt vil jeg have den. Jeg kan godt have den lidt kortere end det der. Så tager jeg den, og så klipper jeg simpelthen lige skrå på. Sådan, så den taperer i den anden ende også. Altså det kommer så ikke så nøje. Man skal ikke have for meget af det her. Det vejer rimelig meget af det her i luften og i vandet. Så det her, det er simpelthen bare fordi det ser fedt ud. Så jeg har sådan et stykke, der går sådan lige lidt ned i vingen. Og det er, som I kan se, så er det spidset til i begge ender nu. Jeg tager mit bobberhoved. Og så putter jeg noget sabagab oven på det. Får simpelthen bare lige en lille smule sabagab her. Lige der er sådan en rille her imellem. Ligner faktisk lidt en røvball eller et eller andet. En rille der. Får den lige noget superlim der. Tager min kaninstrip. Og så lægger jeg den lige oven i der, hvor jeg har limet. Sådan der. Så har jeg simpelthen sådan punker popper hoved. Godt. Så tager jeg lige lidt sekund lim. Vi kan lige så godt gøre det hele, nu vi er i gang. Tager jeg lige lidt sekund lim ind i de to fordybninger til øjnene. Sådan der. Og så putter jeg nogle af de her chartreuse med orange pupil ind i der. Fordi det ser fedt ud til den flue her. Pop-punkeren. Sådan der. Så skal jeg lige have lavet hullet lidt større i mit popperhoved her. Det sidder faktisk relativt godt på, den her sunkerstrip. Altså det er klart på et eller andet tidspunkt, når man fanger nok gedder på den flue her, så bliver den selvfølgelig et. Men nu tager jeg lige min dubbingnål, og så laver jeg lige hullet her i mit popperhoved. Åh, det blev lidt skævt det der. Det skal lige rettes lidt op.
Der var den helt perfekt. Der må man så godt bruge lidt kræfter, sådan så at hullet det bliver godt udvidet. Sådan der. Åh, skal jeg selvfølgelig lige have lavet en whip finish. Ah, den skriger simpelthen sådan, den trådholder. Jeg har ellers prøvet alt muligt. Sådan der. Så må jeg slå det her popperhoved ind over. Som I kan se, så har jeg ikke limet den helt ned til. Bare for at se, om det passer på. Det gør det. Godt. Hiver jeg lige af igen. Det skal jo lige have noget lim. Så tager jeg noget Savic op. Sådan der. Så når man sætter det på i anden omgang, så er der jo lim på, så der må det godt gå en lille smule hurtigere. Der. Så sidder den fuldstændig perfekt der, hvor jeg skal have den. Jeg har min punker. Ingen hvor jeg kan se, den ikke sidder ikke helt fast heroppe i toppen. Den skal lige have lidt mere lim. Det får den lige. Så har min dubbingnål til at sætte det fast med. Sådan der. Perfekt. Så skal vi bare sætte gummiben på, og til det der har jeg sådan en leg puller, som simpelthen er et stykke værktøj til at trække gummiben gennem popperhovedet med. Det varmer jeg lige. Sådan der. Og så banker jeg det igennem hovedet her. I en så vidt det er muligt lige linje, så håber jeg, at den kommer ud det rigtige sted. Den kommer ud lidt tæt på øjet over ved jer. Men det gik lidt tæt på øjet. Ja, jeg kan se, at jeg har fået gjort det lidt skævt her, men det går nok. Så tager jeg nogle gummiben, og der kan man bruge nogle chartreuse eller nogle gule eller et eller andet. Jeg har sådan nogle chartreuse og gule med orange striber på også. De er faktisk ret fede. Så der tager jeg lige sådan fire af dem. Putter ind i min lægpuller her. Lige sørger for, at den er blevet kold igen. Sådan der. Nej, faldt de ud for pokker. Så trækker jeg dem igennem hovedet her. Og så kan man sådan set godt bare lade dem hænge sådan der, men man kan også lige splitte dem op, hvis det er det, man har lyst til. Og så tager man lige de her fire her. Og hvis det skal være ikke gå helt vildt for os, så kan man binde nogle knuder på de her ben og sådan noget. Men ellers så er fluen sådan set færdig, når man lige har klippet de her ben til i den længde, man synes, man gerne vil have. Punk og pop. Afsted ud til mosen med dig. Den er fed, den flue her. Den er sjov at lave. Det er perfekt. Tak fordi I kiggede med.